sidste rytter til Peter Kjærgaard holder først og bakker. Vi ser her, hun er 15 år gammel, og Martin Line, som er 9 år. Hun har været i 10 år og bliver trænet af Signe Kruse. Et funny show med en ellers specielle trick, der fortæller om, at hun er på skole hende i dag, og at hver gang hun byder på, så bliver stadig at lære hende at kende. Hun fortæller, at Martin er en super sød og nem pony at byde, og hendes fag military. Jeg elsker at springe, skriver hun, og vil ture og være sammen. Jeg drømmer om at få nogle gode ture, indtil hun er sund. Og så vil vi gerne takke den fantastiske træner Signe, hendes mor, far og kæmpe tak til Molly og Louise for at blive med. Det var en god start.